besegrad nu i kampens spil. Kvinnorna beskrivarna, de ser här i profil. Det så gott här en kamrör, här så mange musketer som håller god balanse med en overvækker har. Den min sjæl og karakter, et forspring fra andre her, den viser mig en retning. Så følger jeg den bare. Hvad er det bedste svar? Hvor her har vi tænkt ham med et udsøgt eksemplar. Siger du nu min bedste vang? Siger du nu min bombe frem? Siger du nu alt det svar? Siger du nu min bedste vang? Ja, det mere en rigtig tak. Hvis vi kalder ham med sin snæve.